Jamen, jeg arbejder ved Jensen El her i Vejle. Vi er et større firma. Vi har både elafdelingen, og vi har kommunikationsafdelingen, alarmafdelingen. Omkring 300 mand i alt i firmaet. I elafdelingen, der beskæftiger os med rigtig mange forskellige opgaver. Både serviceentrepriser og egentlig også projektentrepriser. Vi har rigtig blandet hverdag, industri, privatpersoner, boligblokke, alt. Det er et rigtig bredt firma. Jeg er rigtig glad for, at vi har et så bredt firma egentlig, at man får lov til at prøve så mange forskellige ting. At det er sjældent, at det, i hvert fald i serviceverdenen, at der er to dage, der er ens. Du er tit rundt til alle mulige forskellige kunder, alle mulige forskellige opgaver. Du kan gå fra at hænge lampe op til at gå ud og skifte motorværn på en motor. Det kan være alt, du går og foretager. Jeg kan rigtig godt lide, når vi er ude ved privatpersoner, ved kunder, ude at lave en opgave for dem. At man kan se den glæde ved, at når vi er færdige med deres opgave, eller en ting, som der har både plaget dem i lang tid, at vi så endelig får det løst. At se glæden i deres øjne, og bare mærke på dem, hvor taknemmelige et eller andet sted de er for, at vi nu har lavet det her. Det er virkelig, det sætter rigtig stor pris på at få lov til at lave de slags opgaver. Nu her den anden dag var vi ude i et hus og lave en renovering af det. Og bare det, at vi havde fået sat alle hans spots op i hans køkken, vi så fik tændt for det. Og hvordan han så hele sin nye renovering, hvordan den egentlig ville blive. At han var ovenud lykkelig, den mand vi ude ved. Man skal i hvert fald interessere sig en smule for det tekniske. Og generelt også bare om love og regler, fordi det er jo andre menneskers liv, du skal komme til at lege med, ved at du laver fejl. Du skal gå op i det, du laver. Du kan ikke bare gå ud og udføre arbejdet hovedløst. Du kan nærmest få det, som du vil have det, så at sige. Vi har så meget forskelligt, at det skulle ikke være noget problem at finde lige præcis den del af arbejdsopgaver, som du helst vil have. Du får en rigtig alsidig uddannelse. Du får indsigt i mange nye teknologier, og du kommer ud og får så mange erfaringer fra forskellige steder, altså fra forskellige firmaer og forskellige områder inde i bare landet, egentlig også, fordi du er kørende montør, kan man sige. Du får så mange erfaringer ud af at tage eluddannelsen.